sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg et eller andet dag. Har jeg fået dem her, alle dem her pakker. Damn! Det er min fans, der har sendt det. Men skal vi starte med at pakke op? What? Hvad er det? Det er ikke kopper, vel? Det håber jeg ikke, det er. Så er det vist en forkert, hvis det er kopper. Ej. Åh, hvad fedt. Hvor er det, det der? Åh, det... Hvor er jeg bare glad. Bider. Ej, I. Ja, det gør det. Ja, tak. Sådan. Hej Naja, jeg elsker din video skide meget. Du er mega funny. Kan vi godt være venner? Jeg vil... Det vil jeg gerne. Okay, I er bare venner nu. Hej Naja, du er den sødeste YouTuber. Du får alle til at grine, din video er mega sjov, og du vandt en silverbord. Det er sejt. Tak fordi at alle synes, at jeg er sej. Det ved jeg faktisk godt. Nej, det kan du ikke sige. Oh yeah! Det er skidt sagt. Ja. Nej. Et kæmpe billede af mig. Hvad er det? Bortens kakao. Den nakker jeg lige. Hey. Ej, dirty blondine, den er til dig. Glistermærker. Amidukke. Og se det kæmpe billede af mig. Jeg tror, jeg vælger den her nu. Jeg har altid manglet sådan noget her. Der er også en edderkop i. Jeg får helt nøje på. Hej Naja, jeg synes seriøst, du er verdens bedste YouTuber. Hver gang jeg ser din video, så tisser jeg nærmest i bukserne af grin. Haha, det ved jeg godt. Det var faktisk sådan set sjovt. Det ved jeg godt, fordi at jeg har jo set nogle af mine egne videoer, og det synes jeg bare er så sjovt. Nej, lad være med at være så selvglad. Jeg har rigtig mange af dem her, men... Det er da okay, man sender det, man vil. Altså, man sender det, man vil. Jeg er rigtig glad for den her. Så vil jeg prøve den her. Max har sådan nogle her, og to pakker af dem. Og jeg må bare altid få sådan nogle her. Så fik jeg bare lige en. Det er jeg rigtig glad for. Den er der i hvert fald tyggegummi. Den er der i hvert fald tyggegummi. Så mangler jeg ikke noget som helst tyggegummi mere. Jeg er rigtig glad for sådan en her. Hvad er det for et chokolade eller hvad? Videre. Slikkepinden. Det giver en god multi. Klap. God multi. Flotte fisk eller hvad det nu er. Jeg er ret sikker på, at det er balloner. Så får vi altid i skolen, når der er nogen, der har fødselsdag eller et eller andet. Så fik jeg også lige en herhjemme. Så er der sådan en her tegning. Video. Det siger sig til video. Nå, hvor den bare så, den her. Det ligner Max på en prik. Så vil jeg prøve den her. Det er for dem her to piger, der er i billede af. Ja. Mega glad, fordi jeg får så mange breve. Det er jo helt vildt, det er jeg altid plejet at få. Just på grund af den der anden video der, hvor jeg sagde, at jeg skulle få flere breve, fordi det begyndte ikke at gå særlig godt. Nu synes jeg bare, det går rigtig godt. Mere tyggegummi. Oh yeah. Så er der sådan et her brev. God multi. Og to slikkepinde. Og en meget flot mask. Hvad det nu er? Jeg tror ikke, det er en maske, nej. Jeg har altid prøvet at være så glad, når det er, jeg får så mange breve. Det er simpelthen mega vildt. Nej, der er meget om Gurli Gris her. Gurli Gris? Gurli.
Halløj, Naja. Det der er en YouTuber, der skriver PS, jeg er 10. Jeg magter fandme ikke at skrive mere. Nej, der er dem, der siger bange i os. Okay, prøv at se. Det her gummi, det hænger simpelthen fast. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan få det fansbrev ud, så. Se! Ding-ling-ling! Wow! Uh-yeah! Meget flot. Ej, der er mange, der ved om Gurli Gris. Hvad er det? Slik. Slik? Kære Naja, jeg håber, du har det godt, og jeg elsker også Gurli Gris. Hvorfor sender alle folk noget med Gurli Gris? Det ved jeg heller ikke. Det er pinligt. Hvad er pinligt? At de bare ved, at jeg elsker Gurli Gris. Der er et kort. Hej Naja, jeg elsker din video. Du er sjov og sej på Selina. Okay, Selina, det er et flot navn. Jeg tror, det er en familie eller et eller andet. Jeg tror måske, det er vores familie, Naja. Tror du? Ja, altså, det giver mening. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er. Altså, er det sådan nogen, der er smager lort eller eller er det sådan nogen, der smager rigtig godt? Det ved jeg faktisk ikke. Shit. Der er sådan et spørgsmål her, Naja. Jeg er klar, nu får du et spørgsmål. Hvad er det dummeste, du nogensinde har gjort? Jeg har faktisk ikke gjort noget dumt. Har du ikke gjort noget dumt? Nej. Hvilken smiley kan du bedst lide? Glad. Ej, tyggegummi igen nu. Må jeg se? Det er endnu mere Gurli Gris. Ej, det er mega flot tegnet. Og her er også en swag-hund. Åh, hun er god at tegne hende der. Ej, tegn sådan en til mig, tak. Tegn en til mig. Du har fået en her, jo. Nej, okay. En tissemyre. En hvad? En tissemyre. Det er sgu ikke en tissemyre. Her, Naja. Jeg vil bare sige, at dig er den store på Morten, er verdens bedste YouTuber. Nej, hvor sødt. Det er rigtig sødt sagt, tak. Endnu en Gurli Gris. Ej, hvor er det pinligt. Nu er det til sidst et brev. Kære Naja, jeg hedder Emilie, og jeg er 11 år gammel, og jeg elsker dig og din bror. I laver så gode videoer. Jeg er jeres største fan. Min mor og far bliver vanvittig, fordi jeg hele tiden ser jeres videoer. Tak. Og jeg er rigtig glad, fordi I gerne kan give mig så mange. Altså, det er helt vildt, hvor mange jeg har fået. Se lige, hvor meget skrald, der ligger herudover. Damn! Det er faktisk bare helt vildt. Hvis I sender nogle flere fansbrev, så måske kan det være med i en anden video. Men jeg håber, at I kan sende nogen. Og husk at give 50-100 likes. Kan I have det rigtig godt? Møj. Så giver han mig bare 3 kroner til mig.